Lad ham synge. Nej, vi vil se dansepigerne. Du lader ham synge. Er du med? Nej, for jeg kan bedre lide dansepigerne. Du kan fortsætte, Bill. Syng. Et, der handler om en kæk og modig fyr. Om Lucky Luke, lovens mand i The West. Og hvordan han satte Daltons i arrest. Så derfor slyngler, tag jeg i at. Når Luke og Jolly Jumper, de er ude på hjert. De ordner alt på deres fasong. Særlig når de gælder brødrene Daltons. Det er uretfærdigt. Luk op. Luk mig ind. Jeg er også dømt, jeg er. Jeg har også ret til at være i fængsel. Se Daltons, de er en skrækkelig flok. Fredelige mennesker fik mere end nok. Af skurkestregerne, som de begik. Nu overvåges de af lovens skarpe blik. Men Daltons ønsker ikke at blive i den suppedas, som de er havnet i. De klarer sagen på deres façon. Og dette er balladen om de fire Daltons. Lucky Luke! Lucky Luke! Lucky Luke! Og Joe, tag det nu roligt. Ja, tag det nu roligt, Joe. Når der kommer ud, så skal jeg den flikhamrende bøffe Lucky Luke. Det var længe. Vi blev idømt 4.200 års strafarbejde. Og hvad så? Så får vi da tre måltider om dagen i den tid. Idiot, jeg skal... Lad være, Joe. Det tager... Daltons, der er besøg til jer. Besøg? Hvem vil tale med os? Vi kender ikke ret mange. Og dem vi kender vil ikke tale med os. Den eneste vi kender, som samtidig taler til os, det er Lucky Luke. Lucky Luke? Lad mig få fat i den slampert. Hvor er han? Hvor er han? Jeg er her. Må jeg præsentere mig? Augustus Bretting, advokat. Det er deres tjeneste. De er vel de her Dalton? Ja, ja. Jo, det er mig. Og ham derhen er William. Ham der er Jack. Ja, det stemmer. Og jeg hedder Averell Dalton. Averell, det er mig. Mine herrer, jeg har to nyheder til dem. En dårlig og lidt bedre. Vi må hellere begynde med den dårlige, hvis de tillader. Det er mit sørgelige værv at meddele dem deres kære onkel Henry Daltons bortgang. Er onkel Henry død? Sandt at sige, så kendte vi ikke ret meget til ham, sådan. Mor brugte ham tit som eksempel. Ja, vi over, at han var en skrækkelig person. Ingen kunne klare sig mod ham. Bankerne, diligencerne, togene. Hvordan døde onkel Henry? Hængning. Det er naturlig død. Det er altid en trøst. Her er det seneste billede af ham. Jeg tænkte, at det ville glæde dem. Åh, hvor lignede far. Ja, han var en smuk mand. Og den gode nyhed, hvad er det? Inden han forlod denne verdens jammerdal, skrev Henry Dalton sit testamente. Han gjorde jer til sine universale arvinger. Skal vi arve alt efter ham? Gæve gamle onkel Henry. Ja, men der er en lille betingelse. I skal være instrumentet for jeres onkel Henrys hævn. Hvordan dog det? Jo, siger I. Henry Dalton ønskede, at I fjernede alle jurymedlemmerne og den dommer, som dømte ham. I kan, om jeg så må sige, ikke røre arven før denne formalitet er i orden. Ikke andet. Vi skal altså bare plukke nogle chakaler. Det er lidt nok. Giv mig navnene og gør arven klar. Jo, men jeres onkel ville være sikker på, at hans sidste ønske blev respekteret, så han udnævnte en person, som skal bekræfte opgavens heldige udfald. Det er kun på dennes udsagn, at jeg kan udbetale den sum, jeres onkel efterlod jer. Okay, okay. Hvem er den gut, der skal overvåge os? Den eneste ærlige mand, som jeres onkel mener at have mødt,
Det drejer sig om en vis Lucky Luke. Lucky Luke. Lucky Luke. Lucky Luke. Godt. Jeg overlader jer listen over de personer, I skal fjerne. Hvis det ikke lykkes for jer, vil hele Henry Daltons formue gå til velgørende formål. Vi fanger Lucky Luke og tvinger ham til at følge med os, mens så er vi plukker de gutter, som hængte vores onkel. Men hvis han nægter? Vi kan love ham en del af arven. Det er uretfærdigt, Joe. Det er vores onkel, altså. Hvis han vil have en arv, må han få en af sine egne onkler. Ja. Men når vi har fået vores arv hos advokaten, så skaffer vi os af med Lucky Luke. Men hvis vi skyder ham, så kan han jo ikke bruge sin del af arven. Nemlig. Nu skal du høre. Vi har ikke tid nu. Vi må flygte. Har I skjult jeres hakker? Godt, kom så. Vi må grave en tunnel. Joe, du sagde en tunnel. Og vi fire, Joe. Og hvis der kun er en tunnel, så må vi trække løg om, hvem er der... Vi forsvinder alle gennem den samme tunnel. Kan I ikke begribe det? En enkelt tunnel. En for alle! Alle for en! Tror du ikke, at vi burde lægge en plan, Joe? Hvorfor det? Det er jo bare at grave lige ud. Nemlig. Jeg var den første, og nu er alle tre foran mig. Vi er sikkert på den anden side af muren nu. Nu skal vi bare grave lodret op. Lige oppe nu, Joe, men har helt sort. Jeg vil det. Det er ved at blive nat. Vent lidt. Jeg har en tændstik. Joe, jeg tror, vi er havnet i krudtmagasinet. Herre direktør, vi har holdt appel. Der mangler kun Daltons. Gud, hvad lovet ingen menneskelig tab? Nej, men Ratata er også forsvundet. Mine herrer. Honør! Lad os ære denne trofaste og ædle lovvogters bortgang. Vi har alle beundret hans klogskab, hans opoffrende hengivenhed, hans ønske om altid at være perfekt. Mine herrer. Lad os mindes Ratata, som faldt, eller rettere sprang i luften, som et offer for sin utrolige pligt. Fængselet! Hvor er fængselet? Fængselet er sørgen er forsvundet. Nogen har stjålet fængselet. Kan du se, Joe? Jeg havde ret. Det var et krudtmagasin. Jeg synes, jeg har set de ansigter i fængselet. Måske er de 20. Jeg følger efter dem. Åh, oh, Joe! Vi bliver forfulgt! Det er fængselshunden, den er på sporet af os. Ratata. Ingen far. Han er et fjols. Lad som om han ikke er her. Hvad gør vi nu, Joe? Vi må have våben, så vi kan fange Lucky Luke. Og hvordan skal vi finde våben her? Jeg ved det ikke, men vi er her for at prøve på at opfylde onkel Henrys sidste ønske, nemlig. Onkel Henry følger os dernede fra, og vi vil hjælpe ham. Jeg må ikke. Salve revolverer! Salve revolverer! Køb mine revolverer! Smukke, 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 dejlige revolverer! Fint. Vi skal bare have fire gokkejern. Det er så fejl, mine herrer. Det er ikke et gokkejern. Det er et fantastisk fænomenalt præcisionsvåben. Ingen kan skyde forbi med mine våben. Selv ikke en idiot. Og så er der lige noget for os. Ikke jo? Klar, vi er allerede.
Platilat. Ja, og patronerne er primavare. Det bliver $12 per revolver. Vi har kun $37. Ja, næsten 38. Og hvad så? Skrid våbenhandler, og husk, at det er et våben med præcision. Ja, har selv en idiot, kære. Det er det samme hver gang. Jeg trækker mig tilbage. Jeg vil sænke noget andet. Heste, for eksempel. Ah, man kan ikke blive skudt med en hest. Se, Tobias Pitz. Våbenhandleren, han ser ikke glad ud. Hvorfor skulle jeg være glad? Jeg er lige blevet skammeligt frarådet hele mit lager. Der var 4 gutter, som røg på mig på vejen til Ben Gulch. 4 gutter? Nemlig. En af dem blev kaldt Joe, og en anden Avaral. Jeg fik en fornemmelse af, at de var i familie. Dalton-brøderne. Daltons? Men de omkom jo ved eksplosionen i fængslets grundmagasin. Man fandt ikke et spor af den. Hvad? Spøgelser? Jeg blev overfaldet af spøgelser! Ah, spøgelser eller ej, jeg vil se nærmere på den sag. Disse her bliver du tilfreds med. De er lette og elegante, og de er solide i brug, og de... Det er det samme hver gang. De får en til at hive hele lageret frem, og så køber de ingenting. Sådan er det altid med de hoppermester. Hvad er det? En rytter. Vi gemmer os. Kom nu her, kom. Ratata. Så du overlevede også eksplosionen. Men hvad gør du så langt hjemmefra? Er du såret? Hvad vil den fyre mig? Han ligner sørger mig også en spjældkandidat som de andre. Du har vel ikke tilfældigvis set Daltons? Her er vi, din chakal. Op med lapperne, din orm! Vi har en overraskelse til dig, cowboy. Vi vil ikke plukke dig. Tværtimod, så vil vi give dig et tilbud. Og hør nu om dette djævelske bud. Daltons tilbød Lucky Luke. For 9 skarpe skud, de troede penge, kunne skaffe dem alt. At mor kunne lade sig gøre, bare det blive betalt. Men vogt jeres lyngler, tag jer i akt. Luke og Jolly Jumper, de er altid på vagt. De ordner sig på deres fasong. Særligt når det gælder brødrene Daltons. Hvis du siger nej, gør vi dig kold. Hvis du siger ja, får du del i vores arv. Nå, hvad siger du, cowboy? Svar så. Okay, hvis jeg får del i arven. Og jeg vil ikke alene vidne, men for at bevise min gode vilje, vil jeg hjælpe jer med at udrydde de chakaler, som dømte jeres onkel. Det kommer også bag på mig. Den første på listen er en vis Ming Li Fo. Han har en biks i Grass City. Joe, hvornår skal vi spise? Jeg er sulten. Klap i. Det vi har brug for er heste. Fin idé. Hestebøf. Hestesælgers! Hestesælgers! Spøgelserne! Spøgelserne er vendt tilbage! Herre Sørme, bange mig! Det er fordi, I er så frygtindgydende. Ja, yep. Og glem det ikke, cowboy. Det her må være Grass City. Yep. Og det er vores kunde. Hvis I vil have det, så kan jeg godt gå alene ind og ordne ham. Tror du, vi er dumme, cowboy? Vi stoler ikke på dig endnu. Du skal bare være vores vidne. Det
meget. Holder den allerede fremmede af vaskemaskine vand? Er det ikke en kinesisk restaurant? Nej, det er et vaskeri, som min ringhed har den ære at bestyre mig var. Tillad mig ydmygst at anbefale mig, hvis de allerede havde mig for brug for min beskidte tjeneste. Hvis de vil betro mig deres klæder var. Vi er ikke kommet for at få vaske vores knude. Du er en af de snore, som dømte onkel Henry. Sabi, hold mund. Vores tøj trænger faktisk til en mindre rensning. Jeg forstår dig ikke, Joe. Hvorfor kan vi ikke bare pløkke ham? Fordi vores tøj faktisk trænger til at blive renset. Og da vi alligevel bøffer ham, når han afleverer vores tøj, så kommer han til at arbejde gratis for os. Joe, du har en festlig form for humor. Er det færdigt? Ikke helt. Jeg må bedre de andre der klienter have nogle øjeblikkes tålmodigheder. Han stikker af! Hvad gør vi nu? Vi stikker efter ham. Nej, det går ikke. Kan det ikke gå ud sådan? Folk vil lægge mærke til jer. Men du er jo påklædt. Efter ham. Vi leder efter noget klunds her i bæksen imens. Hey, Ming Li Fu, vent! Slap af, Ming Li Fu. Jeg vil tale med dem. Ikke spor andet. Jeg vil tale med dem. Jeg vil tale med dem. Jeg vil bare tale med dem. Jeg kan vide, hvad de laver. Hvor er ham, kineseren? Han er gået til sine forfædre. Det vil jeg gerne se selv. Afsted! Mit skyderi har ophidset indbyggerne. Aha. Hvor pokker og blev de fire forbrydere af? Aha. Så følger jeg efter de andre. Vi må finde noget tøj. Vi kan ikke rende rundt sådan her. Ja, hvad så med mig? Det her stop gør mig alt for stor. Vi finder sikkert en forretning i den næste by. Jeg er træt af at være handelsrejsende. Det er for besværligt. Ja, der kommer dine første kunder. Fint, jeg kommer. Det er os igen. Det ligner et fængsel. Det er et fængsel. Vores andet offer er Thaddeus Collins. Han er direktør for fængslet. Men Joe, vi kan da ikke gå ind i et fængsel. De lader sig ikke slippe ud igen. Og så skal vi til at flygte igen for at få onkel Henrys arv. Vi kan komme ind uden at blive set. Gennem en tunnel. Det kan man da ikke, Joe. Tunnelen er til at komme ud af fængslet med. Ikke ind i det. Du har ret, Abrel. Du kan gøre det, cowboy. Du går ind i spjældet og får direktøren til at følge med ud. Når han er udenfor, så er det, at vi bøffer ham. Okay. Men er det ikke bedre at gøre det derinde? Niks. Form udenfor. Jeg ved af erfaring, at på sit arbejde er en fængselsdirektør meget godt bevogtet. Jeg har nogen. Er her nogen? Er her nogen? Hvad
Er det Thaddeus Collins, direktør for dette fængsel? Ja, jeg er Thaddeus Collins, men jeg er ikke fængselsdirektør. Der er intet fængsel. Men hvorfor ligner stedet her så et fængsel? Det er ikke et fængsel, for der er ingen fanger. Et fængsel uden fanger, det er som en bøf uden løg. Som et barn uden sin moders kærlighed. Som en rose uden duft. Det er ikke længere noget fængsel. Men hvor er fangerne? Flygte. Alle sammen flygte. Vi var som en stor familie. Jeg betragtede dem alle som mine børn. Jeg forkælede dem. Men hvad fik jeg igen? Kun utak til gengæld. Kom, min herre. Kom og se. Kom og se. De har gravet og gravet tunneller overalt. De bestak endda vagterne til at hjælpe med at grave. Jeg fyrede naturligvis magterne, for den sidste måtte grave i sin tunnel alene. Jeg har kun tilbage at pakke mine ting og mit bagage og tage afsted. Vil de ud gennem porten? Ja, jeg ved, at dette fængsel er lidt usædvanligt, men jeg ser der ingen grund til at... Jeg skal nok forklare det. Er der en tunnel herfra? Ja, under tæppet der. Det var fangen, der passede mit kontor, der gravede den ud. Jeg vidste det. En mand, som havde min fulde tillid. Godt, og hør nu her, hvorfor de skal bruge tunnelen. De tager sig god tid for at komme ud af det fængsel. Synes du? Det tog da faren 40 år. Tak, Lucky Luke. Der er kun én ting, som gør mig ondt. Tanken om, at en anden måske en dag vil kunne opnå at blive direktør for mit fængsel. Vær ikke nervøs, Mr. Collins. Der kommer ingen anden direktør efter dem. Ah, det er Lucky Luke. Han er alene. Direktøren, hvor er han henne? Han nægter at komme. Hvad gør han? Yep, han siger, at han ikke vil overgive sig. Pokkers, hvad gør vi så? Han siger, at hvis I tvinger ham ud, så vil han sprænge fængslet i luften. Jeg får en idé. Lad os sprænge ham og fængslet i luften sammen med ham. Åh, det er en knaldgod idé, Joe. Du er geni, Joe. Okay. For at lægge en bombe under fængslet, må vi have dynamit og skovle. Her sælges dynamit og skovle! Her sælges dynamit og skovle! Den gud er skør. Det er umuligt at få en dialog i gang med ham. Du har ret. Så snart den ser en kunde, skriger han og løber sin vej. Ikke mere snak. Til arbejdet. Så er vi fremme. Har I dynamitten med? Ja, Joe. Vi skal bruge en lunte, som er så lang, at vi kan tænde den udefra. Giv mig en, Jack. Du tog den selv med, Joe. Elendige padder. Kan man ikke betro jer noget? Joe, jeg har en tændstik. Bravo, det lykkedes jer. Jeg har undersøgt ruinen, der er intet tilbage. Fængselsdirektøren er helt udslettet. De har gjort det igen. De har stjålet et helt nyt fængsel. De er uforbederlige. Aldeles uforbederlige. Vores tredje offer er en vis slangefjer. Det er en indiansk medicinmand. Han bor midt inde i Tørstens ørken. Tørstens ørken! Hvad så? Det var værre, hvis det var sultens ørken. Betragt nu prærien saftige græs. Bækken bugter sig blandt blomsternes hæs. Lad os nu følge den glukkende å. Men lov mig i alle
passer morderlig på. For slynglerne skal tage sig i ret. Lucky Luke er nemlig altid ude på jagt. Han ordner alt på sin egen façon, særlig når det gælder brødrene Dalton. Han var en rytter, nu er han et lig. Trøstes lyse ørken, ingen hørte hans skrig. Og hesten den var hans eneste ven. Men ingen af dem klarede sig i ørkenen. Men Luke og Jolly tager sig i akt. Begge to er nemlig altid meget på vagt. De ordner alt på deres façon, særligt når det gælder brødrene Dalton. Det her er da galt. Nu har de også stjålet dekorationen. Øv. Har du noget vand? Nej. Du ville jo ikke høre på mig, da jeg sagde, at vi ikke havde vand nok med. Han er ret, Joe. Du skulle have hørt på ham. Vi er tørstige, Joe. Jeg gider ikke at høre på ham. Han tror, han bestemmer. Og med hensyn til vandet, så tænk på noget andet. Syng noget. Vi vil have øl. Vi vil samme have øl. Klar, vi er varel. Så er vi fremme. Slangefjer. I vente mig være i mit bad. I bad? Hvad ønsker blejansigterne? Hvorfor kommer I og forstyrrer mig i bad? Vi er tørstige, men... Et øjeblik. Er du en af de chakaler, der dømte Henry Dalton? Okay. Vi er kommet for at bøffe dig. Men vi tørster, Joe. Joe, vi tørster. Først forretningerne. Vi udrydder ham. Og bagefter så drikker vi. Hvis I dræber mig, dør I af tørst. Blejansigterne må have jord mellem ørerne, hvis I tror, I kan finde vand her. Men dit badevand? Mig, medicinmand. Min magi er stærk. Hvis I dræber mig, får I ingen vand. Vand kommer kun takket være magi. Okay, så giv os først noget at drikke, så skyder vi dig bagefter. Det lyder da fornuftigt, ikke? Meget fornuftigt. I må vente. Blejansigt, ikke tørstig? Jo, men jeg vil først tale med dig. Og uden at ville fornærme min røde bror, har jeg mistro til det vand. Blejansigt har hjerne under skalpen. Og gør ikke den fejl at nære slanger ved sin barn. Så, nu er det vores tur, du gammel jordansigt. Mig kom svampepulver i vandet. Hvad siger du, svampepulver? Mig har meget fugtig hule. Ønsker blejansigt. Forresten noget koldt at drikke. Limonade. Ice cream soda. Hvordan virker dit svampepulver? Giver blot smukke drømme, så vi har tid til at tale. Hør nu, drømme er begyndt. Sticking together like a brother should. Without each other we never could. It's understood, be the handsome gun is known as Dalton's, dancing like feathers on a string. Witty and charming and so very chic. You'll have
have to admit that no one could be so neat than the famous Dalton boys. Hey, Joe, vågn op. Slangefjer. Hvor er han? Du skød ham, Joe. Har du glemt det? Jo. Nej. Lad os komme videre. Vi har meget mere at gøre. Du har ret, cowboy. Op med jer. Vær ikke urolig for hjemturen, gamle ven. Jeg har aftalt med Slangefjer, at vi ikke kommer til at mangle vand. Ikke et vejr. Og vi er klædt på til det. Og når skal vi spise? Ja,
Hvad har du gjort med din håndbrændt, jo? Han bedt mig, Carmen. Hunden? Nej, ikke hunden. Caramba. Den største af de fem. Han snappede efter tallerkenen, da jeg gav ham den. Du vært. Vi har hørt, at Dr. Aldo Schmidt er her på egnen. El Dr. Schmidt? Det er han. Han kom forbi i morges. Han redt mod nord, men I kan hurtigt indhente ham. Godt. Afsted. Senor, en lille regning. Exakt. Lad mig ordne den. Okay. Hvis det mor dig at betale, så... Du sagde noget om, at du kendte Dr. Schmidt. Si, muy bien. Han er en ven. Han er lidt, hvordan siger man, senor, oversmart. Men han er ikke noget dårligt menneske. Der er kun vand i hans flasker. Undtagen i hans personlige flaske. Der er kaktusbrændevin. Jeg leverer den til ham. El doktor drikker aldrig vand. Kommer du? Cowboy. Jeg kommer. Vil du ikke smage den, senor? Du må vente til næste gang. Adios, amigo. Oh, my darling, Clementine. Oh, my darling. Skål, Eskula. Undervejs skal du nok få en god hivet. Jeg får beskunder. Lad os vente på. Er du Dr. Schmidt? Til tjeneste, mine herrer. Og jeg kan se, at I virkelig har brug for min hjælp. Okay. Hør her. Og I kunne ikke være heldige. Jeg har diplomer fra de største universiteter, såvel europæiske som amerikanske. I disse flasker har jeg livgivende og helbredende. Vi er kommet her, fordi vi skal nemlig have... Selv de, som er raske og opsøger mig, kære venner, men uden at ville gøre jer rolige, så er I syge. Jeg kan se symptomer på meget alvorlige sygdomme og lidelser hos jer. Alene på jeres øjne kan jeg se tegn på livsfarlige mavesygdomme. I har glansløse blikket, sammenfaldende lunger og slappende muskler. Og den store, ja, du der, din hudform giver mig grund til stor ængstelse. Og dyret der, som sandsynligvis skal være en hund, forekommer mig at være et bemærkelsesværdigt eksempel på den form for humor, der nærmer sig af besynderlig parfund fra naturens side. Alt det, der kunne være tragisk, men I mødte mig på jeres vej. Jeg er sandelig opfinderen, skaberen, menneskehedens velgører, som efter mange års studier har brandbogt denne elixir. Hvad i hvad? En elixir, som helbreder alle mennesker, kvæg og kvinder. Og denne vidunderlige elixir sælger jeg ikke for $100. Jeg sælger den ikke for $50 eller $20. Jeg sælger den, og nu vil I, jeg sælger den for $5 flasken. Jeg gør det ikke for usel marmorens skyld, men en og alene for at kunne fortsætte min forskning til glæde for menneskeheden. Okay, hvis han ikke vil høre på mig. Den Joe, helt ærligt, føler jeg mig ikke godt tilpas. Måske hans elixir. Ja, det er heller ikke for godt. Lad os tage elixiren først, og så... Ikke tale om. Selvom jeg heller ikke føler mig alt for frisk, så synes jeg nok, at... Doktor, er der også elixir i den flaske her? Nej, det er ikke et medicament. Det er ikke til sig. Er det farligt? Hvad er farligt? Min elixir derimod. Er det ren gift? Ja, nemlig det er gift. En særdeles giftig gift. Indholdet i denne flaske kan tage livet af Apaches dame. Et kavaleriregiment i den mest livskraftige alder. Hør lige her, Joe. Hva? Det var en djævelsk idé, du fik der. Hvem? Mig? Ja, og få ham til at drikke sin egen gift for at spare en kugle. Djævelsk idé. Nu skal I bare høre her, drenge. Jeg har lige fået en djævelsk idé. Drik din egen gift, din svindler. Drikke, men hvorfor? Fordi du var en af de fiduser, der fik onkel Henry op at hænge. Drik, eller jeg bøffer dig med en ordentlig gang blyforgiftning. Godt, jeg kan kun adlyde. En blandende videnskabsmand vil forsvinde som offer for uvidenhed. Tillad mig, du har fortalt dig nogle strålende højdepunkter i min livskarriere. Drik! Godt. Og vel, utaknemmelige menneskehed. Thank you.
just kan gøre mennesket så galt, at det glemmer Gud også kan skaffe kvæl. En drøm om rigdom og klingende guld kan ende med en tidlig død i fugtig muld. Men vogt jeres lyngler, tag jer i at Luke og Jolly Jumper, de er altid på vagt. De ordner sagen på dagens façon, særligt når det gælder brødrene Dalton. Kender du Tom O'Connor? Tom O'Connor? Yep, han er inde ved bjerget der. Han har aldrig fundet et gram guld, skønt han har gravet på kryds og tværs. Han er helt gat. Han skyder på alle, som nærmer sig. Det er længe siden, jeg har set ham. Han kan være død nu. Tom O'Connor er den næste. Afsted. Der er indgangen til hans mine. Han lyder uvenlig, så vær forsigtig. Måske skulle jeg gå alene ind. Ikke tale om. Jeg går ind. Jeg er boss her. Ingen af jer bliver den første. Ratata bliver den første. Help, help. Lad mig se, jeg har et spil. Ligesom det med bjørnene. Det har jeg i Sørum altid fundet ganske morsomt. Ved nærmere eftertanke, cowboy. Gå ind og se, om banen er klar nok. O'Connor! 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 Hvad er det, der hører, at jeg løbet på min riffel? Det var tageligt. Nu dur den ikke til noget. Godt, dræb mig og smart i snak. Jeg kom ikke for at dræbe dig. Jeg kom for at tale med dig, og vi har ikke meget tid. Hvad? Hvad laver han? Han er måske slået ihjel. Det vil være ærgerligt, for han må være med os, når vi skal hente vores arv. Og jeg vil ikke undvære den fornøjelse selv at bøffe ham. Se der, Joe! Hvor er Tom O'Connor? Ja, hvor? Da jeg var inde i minen, så jeg slet ingen. Der var kun den riffel, som fløj i luften, og som skød ganske sig selv. Hvad er det, du siger? Sandheden. Og det er ikke naturligt. Jeg kan ikke lide det. Måske er han ret, Joe. Ham fyren før. Han sagde, at ingen havde set Tom O'Connor i lang tid. Folk troede, at han var død. Alt det er noget vrøv. Tom O'Connor har sikkert set os komme, og så har han gemt sig et sted derinde. Efter ham. Kommer du, cowboy? Nej, jeg går ikke med. Jeg vil hellere slås med 100 banditter, end med noget, jeg ikke forstår. I får mig ikke tid. Hvad med mig? Jeg slås da tit med noget, som jeg slet ikke forstår. Glem det, Averell. Vores helt er bare en bange buks. Vent på os her, cowboy. Vi går ind efter O'Connor. Vil I virkelig begive jer ind i det ukendte? I den tipvogn? Tipvogn? Ja, det er en god idé. Kom op med jer, drenge. Du, Joe, hvis jeg bliver slået i Luke. Hold øje med ham, Joe. Op med jer. De skal få en tur, som de sent vil glemme. Det lover jeg. Det er mig selv, der har lagt sporene. Fint. Og du har god tid til at forberede vores lille forestilling. Så langt.
var forsvinder min evige hvile. Vi vil ikke forstyrre dem, herr Spøjelse. Det er bare, vi leder efter en fyr, der hedder Tom O'Connor. Og hvad vil I, Tom O'Connor? Ingenting. Bare slå ham ihjel, bøf ham, hvis jeg altså ikke forstyrrer dem. Det er allerede gjort. Jeg er Tom O'Connor. Jeg døder med min vanvittige søn efter guld. Trist for jer, men man kan ikke dræbe spøgelse. Men jeg vil gerne tage jer med mig ned i djævelens miner. Hej, det er din tur. Kom nu. Hvad med den fyr, man nu? Sådan. Pjols. Er han død? Ja, død og værre var han meget død. Du skal bare bevidne det, cowboy. Jeg tror dig på dit ord, Joe. Jeg ser. Jeg sætter $100. Fuldt hus. Ja, yderligere. Hvad vil I have? En oplysning. Vi er på udkig efter en vis Sam Game. Det siges, han kommer her i den her bule. Fupsam? Ej, han kommer ikke mere. Drengene overtalte ham til at opgive sit spilleri. Nå, altså en skøn dag så han lyset, og så angrede han. Nu kalder man ham Pastor Sam. Han er blevet sjælesørger. De finder ham i hans kirke for enden af gaden. Der må jeg servere. Hvad er det for et æs? Og hvorfor er der fem æs i spillet? Farvel og tak. Ratata, kom så. Halleluja, tak for de kort vi fik. Du blandede dem, så vi kunne være helt tilfredse. Vi stak den onde selv ved allersidste stik og frelste sjæle, som er dine nu. Det er ikke ved hjælp af mærket og korts, man vinder sin plads i det store himmelske pokerparti, mine kære, kære søstre. Selv med en hel håndfuld æsser, må I ikke glemme, at den onde kan komme med en Royal Straight Flush. Og I kan blive fristet. Sam Game, jeg vil snakke med dig. Tyst! Sæt dem! Men jeg... Sæt dem så! Hatten! Hatten. Som jeg allerede har sagt, mine kære søstre og mine kære brødre, er hovmod som en håndfuld æsser. Den kan hvert øjeblik blive slået af en Royal Straight. Gør jeres indsats på beskedenhed og dyd. Det er der, I henter den største pulje hjem. Amen! Okay, må jeg så? Sæt dem! Og nu vil vi som sædvanligt spille et lille uskyldigt spil lotteri. Jeg minder om, at hvert kort koster $5, og hele indtægten går til fordelen for menighedsarbejdet, som jeg har ansvaret for. Miss Rustless, Penny, vil de være så venlige omdele kortene? Tak. Nummer 2. 21.
jeg vandt! Det er fantastisk, at I altid vinder, herr pastor! Det er mirakuløst! Himlen beskytter dem virkelig! Halleluja! Dit spil er himmelsk godt! En royal flush er stærkere end mange mønner! Vi vil, du hjælper os i både stort og småt! Halleluja! Jeg vil være lykkelig over at gense jer alle på næste søndag. Takket være jeres velgørenhed, får vi nu råd til en roulette. Gå i fred! Jeg har noget at sige dem. Kapi, kommer. Han er min. Hvis de ønsker at bemægtige dem dagens kollekte, vil jeg gøre opmærksom på, at de er en dødssynd. Jeg vil i stedet foreslå, at vi spiller over dem kvit eller dobbelt. Kapi! Du er Sam Game. En af de chakaler, der dømte Henry Dalton, ikke? Vi er kommet for at bøffe dig, sådan. Lad mig gøre det alene, Joe. Vent på mig udenfor, så... Nixon! Bed en bøn. Præst! Men Joe, jeg... I skal ikke skændes, brødre. Jeg er parat til at møde den store croupier. Og jeg overlader frivilligt min sjæl til hans guddommelige roulette. Jeg har kun en eneste bøn. Tillad mig, mine herrer, et sidste spil. Hvad for et spil? Russisk roulette. En eneste kugle i tromlen på min revolver, og jeg begynder. Eftersom jeg jo alligevel vil tabe spillet. Enig? Det er rørende, Joe. Lad ham bare. Jeg sætter $10 på, han tager ved første skud. Okay, okay, men skynd dig. Jeg ser efter, at han ikke snyder. Det er min pligt som vidne. Skynd dig nu. Jeg vil ikke være her, når menigheden kommer tilbage. Vær ikke urolig, min broder. Det var løst krudt. Et mirakel. Jeg holdt på dem, pastor. Også jeg, min broder. Stans. Det er her. Hvad er der her, Joe? Der er en der. Jo. Det er her. Den næste på vores liste er Bud Buckman, lokomotivfører. Hver uge kører han toget, som kommer fra Flagstaff Bend og går til Rocky Terminal. Det kommer forbi her. Vi skal bare vente. Joe. Yep. Hvordan vil du stanse toget? Vi kunne lave en barrikade af træstammer. Der er ingen træer her, og heller ingen sted. Hvad så med at springe en bro? Har ingen bro. Nå, hvad så med at bygge en? Det eneste, I kan gøre, er at bryde skinnerne op. Ja, vi har aldrig prøvet at bryde sådan nogle togskinner op. Det er let nok. Det er let nok. Åh, hiv! Åh, høj! Åh, hiv! Åh, høj! Kan vi ikke stanse toget bare ved at fjerne én skinne? Muligvis, men ved at fjerne begge to fordobler I chancerne. Det passer. Thank you.
du godt bruge mig? Nå, hvor lange tid der er snakket nu? Jeg prøver at få stand til dette lokomotiv. Nej, tværtimod. Kør videre. Så hurtigt som muligt. Ertikæl! Bare gør, som jeg siger. Okay. Vald, du hørte manden. Giv den en spandkold. Vend bort. Vi kan slå os ihjel. Hvis du ikke gør, som han siger, så han mig ihjel. Kom i gang. Ej, ej, Peppe. Der er en hund, der spæler som en gal. Hvorfor spænder den som en gal, Juan? Ah, det tager for lang tid at forklare, Peppe. Lad os nu bare slappe af. Den tur ender vist galt, det er for min mening. Fortsæt. Jeg skal nok forklare jer, hvorfor. Leutnant! Seks mand til at reparere palisaden! Har I tilfældigvis set det tog? Det er nemlig vores. Han kan engang fortælle sine børnebørn om det her, men de vil sige, at det er løgn. Det var ham eller mig, Joe. Han prøvede på at sparke mig ned på toget. Han myrdede ham! Den morder myrdede Bart og vippede ham uden for os. Stands ham, mine herrer! Stands ham! Hvem det måtte være? Okay, vi må videre. Hej, Bart. Der fubbede vi dem, hva'? Ja, men det giver dig ikke ret til at snyde hårdt i min kasket. Godmorgen, min skat. Det er han. Mathias Bones. Det næst sidste offer. Nu bøffer jeg ham. Hør her, Joe. Det er altid dig at lukke Luke og ordne de fyre. Vi andre bare tilskuer. William har ret. Det er den næste sidste af fyren, og vi vil også have det sjov ud af det. Kunne det ikke være sødt, hvis vi alle fire bøffede ham? Vi er da i familie. Det er en virkelig smuk idé. Åh oh, ja, en virkelig smuk idé. Okay, men jeg vil råde jer til at gøre det uden for byen. Jeg kender Tumbleweed Springs. Her laver man ikke grin med loven. Noget til mig i dag, sheriff? Nej, bedemanden. Folk er rolige her. Man går ikke grin med loven i denne by. Hvis man gjorde det, så ville det være mere livligt for mig, sheriff. Bye. Goddag, herr doktor. Hvorledes går det med forretningerne? Jeg har bedt dem om ikke at tale til mig på gaden. Kom så! Jeg kommer, far!
Hør nu her, lad mig følge efter bedemanden. På et eller andet tidspunkt forlader han byen. Jeg kender hans vaner og kan sagtens lokke ham i et baghold. Okay, cowboy. Men pas på. Rør ham ikke. Han er vores. Hvad skulle der være? Det er vanligt. Noget koldt og stift. Tusind tak. Må jeg tale lidt med dem? Har de brug for min hjælp her? Nej, ikke i øjeblikket, men... De er fremmede her, hva? Hvis de ønsker det, så kan jeg godt tage mål nu, så de sparer tiden, når tiden er inde. Jeg kan også godt reservere dem en lille tid, om de har lyst. Mr. Bones, jeg er kommet for at snakke alvorligt med dem om deres livs vigtigste kunde. Hvad så, cowboy? Bedemanden tager afsted med sin rustvogn i eftermiddag. Hvorfor det? Det ser ud til, at der ikke er liv i hans forretning. Han skal forbi en øget strækning her syd for byen. Det er det allerbedste sted at lægge et baghold. Lige ved de røde klipper. Okay, cowboy. Vent på os i Palomino City. Så mødes vi der. Okay, gamle ven. Du ved, hvad du skal gøre. Stå nu stille. Jeg skal lige gøre din make-up færdig. Så godeste. Nu har han også stjålet den hvide hest. Han må snart være her. Jeg bliver herovre på den her side sammen med William. Jack og Averell. Ikke over på den anden side bag de klippestykker der. Og når han kommer ind imellem os, så... Ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba! Det er skønt at gøre noget i et fællesskab som familie. Vi burde gøre det noget oftere. Giv mor og far dog kunne se os nu. Kan I huske, da vi var små og fik lov til at røbe banker med de gamle? Ja. Og når vi kom hjem, så sang vi alle sammen. Oh, give me a home, where the buffalo roam, where the deer and the antelope play. Hvad foregår der her, cowboy? Det er byens årlige rodeo, de fester i dag. Vi er ikke kommet her for at feste. Vi er kommet for at arbejde. Og vi mangler kun dommer Groovy. Det var ham, der afsagde dommen over onkel Henry. Og bagefter er arven vores. Det bliver nok ikke så let. Kom og se. Der er dommer Groovy. Han er præsident for rodeo. Det er umuligt at komme så tæt på ham. Og hvad så? Hvad skal vi så gøre? Efter rodeoet holder dommeren en fest for alle deltagerne på sin ranch. Der kan vi komme ind på livet af ham, og så kan vi tage livet af ham. Men for at kunne komme med til festen, bliver vi nødt til at være med i konkurrencerne. Fin idé. Mægtig idé. Særdeles fin idé. Ja. Næste konkurrence. Indfamling af kalde. Åndssvagt konkurrence, simpelthen åndssvagt. Hamala,
Mine fængselstyve er forsvundet. Ha. Men jeg skal sørge mig nok finde dem. Min fine spor sans vil hjælpe mig. Hey, herrens navn er det. Det ser da ikke klogt nok ud til at være en kalv. Han er med os. Kan du så ikke finde andet sted at træne det fra der? Det vigtigste er ikke at vinde, men at deltage. At Tata har givet os et godt eksempel. Og nu kommer tilrydning af vilde heste. Det er nogen videre god idé, at vi er med til det der. Ja. Det er vores eneste chance for at komme tæt på dommeren. Det er ikke ulejligheden ved, at vi alle sammen er med. William, du brokkede dig over, at jeg gjorde det hele alene. Så hvad? Nej! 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 Du ved da godt, at jeg er dårlig nyre. Jack derimod. Nej, jeg er for følsom. Kan du ikke huske, at når vi skulle lave et eller andet, så sagde mor altid, min lille følsomme Jack. Jo, det kan jeg godt huske. Min lille følsom Jack. Lille følsom Jack. Hvorfor ser du sådan på mig? Averell. Vi har en sød overraskelse til dig. Du skal bøffe dommeren. Var det ikke en god overraskelse, hva'? Åh, jo. Okay, Averell klarer det her. Luke, du følger med ham, så du kan bevidne, at han har bøffet dommeren. Averell, afsted med dig. Hvorhen? Vi har fået to deltagere i sidste øjeblik. Averell Smith og Lucky Luke. Averell Smith er den første. Du kan sagtens. Pas på den venstre! Også på den højre! Og nu, Lucky Luke! Min cowboy. Nu skal I så nøje. Lucky Luke blev den bedste mand. Jeg er ked af, at jeg måtte afbryde jer, men det er lukketid nu. Jeg minder alle deltagerne om, at jeg venter at se jer alle sammen på min ranch i aften. Jeg er allerede klar. Tiden er inde. Efter rodeoet er han blevet lidt mærkelig. Han kender ingen, og jeg har på fornemmelsen, at han ikke ved, hvor han er. Pas på, du ikke kommer til at sige, at krikken vandt. Hey, Averell! Mund! Goddag, Averell! Hvem er de herrer? I ser åndssvendt nok ud.
Tror du, at han er i stand til at kunne bøffe en dommer? Ja, selvfølgelig. Forskellen er ikke så stor fra, da han var normal. Vi har i hvert fald ikke andre muligheder. Jeg går med ham. I venter her. Er det virkelig sandt, at du ikke kan huske noget? Jeg tror, at du også ser helt åndssvær ud. Fint. Vent på mig her. Jeg har noget, jeg skal ordne. Bagefter drikker vi et glas sammen. Jeg vil gerne købe en udgave af deres avis. Konvers, den er funktrisk. Nej, jeg vil have en særudgave. Nå, et særnummer. Vi har ingen nærsummer, de er. Okay, jeg dikterer en. Jeg håber, at det lykkes for ham. Dom er den sidste mellem os, onkel Henrys arv. Og bagefter, så bøffer jeg Lucky Luke. Det lykkedes ham. Han var fantastisk. Læs Palomino Gazette. Særudgave. Alle nyheder angående det bestialske mord på dommer Groovy. For pokker, det lykkedes ham. Hør, dommeren er skrevet i svinget, mens æren holdt fest for rodeoholdet. Morderen, en vis Averell Smith, er sporløst forsvundet. Bravo, Averell. Du er fantastisk. Er rigtig held. Og nu til Nothing Gulch. Vi har et møde om en arv med advokat Augustus Bedding. Velkommen, mine herrer. Er alt gået efter planen? Jep. Lucky Luke er vores vidne, ikke os? Cowboy. Jo, alt er gået som ønsket. Okay. Tak, cowboy. Vi har ikke behov for dig mere, så du skal... Et øjeblik. Der er endnu en lille formalitet. Okay. I savsker har så mange formaliteter. Kom an. Lad os følge spillets regler. Vær venlig og træde nærmere. Vi har ventet på jer. I er alle fire anklaget for mordforsøg. Lucky Luke er vores vidne. Må jeg høre juryens kendelse? De er skyldige. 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 Okay. Skyldige. De er skyldige. Og jeres tøj er blotte. Der bliver $5. Hermed, I dømmer retten jer til fængsel, og der bliver I på livstid. Lucky Luke! Fordømte cowboy! Det er dig, der har fikset det her! Flams! Au! Hold op! Kom her! Kom her! Kom her! Men onkel Henry var ikke så slem. Hans penge gik til nogen, som havde brug for dem. Så noget godt kom der ud af den sag. Og børnene, de takkede ham hver eneste dag. Moralen af min ballade må være, til jeg pænt hvad skikke lige hver især. For ellers går I ud af fasong, ligesom da man hængte stakkels Henry Dalton. Jeg har fanget de forlæste. Er de undvigende, så jeg kan vende tilbage til fængselet? Aha. Der var en, som undslap på sin hest. Men ham skal jeg sørge mig nok for fat i, skal jeg. Da Lucky Luke satte brødrene fast, var han sikker på, at han kunne holde rest. For Ratata vogtede fængselets dør, som han havde gjort så mange gange før. Så derfor slyngler, tag jer i aks,
ratatata, og du kan nemlig altid på vagt. De ordner sagen på deres façon, og dette var balladen om de fire Daltons. Dette var balladen om de fire Daltons.